Alt hvad du kan, det kan jeg gøre bedre. Jeg kan gøre alle ting bedre end du. Det er pral. Jo, jeg kan. Du gal. Jo, jeg kan. Bundekal. Jo, jeg kan. Jo, jeg kan. Tiden vil vise, at jeg er den bedste. Jeg vil bestandig være bedre end du. Det er pjat. Jo, jeg vil. Plagiat. Jo, jeg vil. Psykopat. Jo, jeg vil. Jo, jeg vil. Skøjteløb på isen, gav mig Nobelprisen. Men som fangevogter blev jeg æresdoktor. Jeg har børn i tusindvis. Naturligvis. Du er en gris. Hav, hav. Jeg har en stor og forbløffende hjerne, og den vil altid være bedre end din. Nej, nej, nej. Jo, den vil. Gå din vej. Jo, den vil. Dumme fejl. Jo, den vil. Jo, den vil. Jeg kan synge en sang i stereo. Ingen kan synge så bratfuldt som jeg. Det må vi prøve. Nu henter jeg Cleo. Så skal du høre en stemme med svejp. Hvor er hun? Jeg er her. Er du der? Jeg er her. Jeg er her. Jeg er her. Jeg er her. Kan du nu høre, der er noget om snakken? Jeg synes ikke, din stemme er stor. Tak for det. Jeg blev da brugt som sirene på bakken. Men du var ikke så god, som du tror. Jo, jeg var. Du var du ej. Jo, jeg var. Jeg siger nej. Jo, jeg var. Jo, jeg var. Jo, jeg var. Jeg har medalje i rumba og polka, og jeg kan bære en mand på mit bryst. Alt det er ingenting mod Elga Olga. Nu skal du høre en kvinde med røst. Hvor er hun? Jeg er her. Hvor er du der? Jeg er her. Når jeg hæver barmen, hvor er så også charmen? Jamen, hvad er ideen? Og hvor er succesen? Hvad med solitud af vej? Den var for bleg. Gud var den ej. Det var en vise, der sad, hvor den skulle. Og den blev nynnet på gade og vej. Jeg var tribunernes frækkeste dule. Jeg har haft flere succeser end dig. Jeg siger nej. Jo, jeg har. Er der nej? Jo, jeg har. Jo, jeg har. Jo, jeg har. Jo, jeg har. Tak for det. Det er vist på tide. De to går til side. Det er klart, vi siger. Ikke flere piger. I hvor har jeg grinet til dig? Ja, ham Jørgen Ryg. Nej, er Carol Smith. Du, Jørgen Ryg, hvad var du, da du begyndte? Jo, hold kæft, mand. Jeg var 18. Nej, du var ikke 18, du var på den. Jo, det er ikke morsomt. Det er herværk. Det vil jeg passe på, at jeg ikke pusser familien på dig. Jeg har en fætter, der har 10 sønner. En søn til, så har han et fodboldhold. Jo, men det tvivler jeg ikke om. Kan du huske gymnastiklæren, hvor stor? Ja, okay. Ja, med gummiskoene og det der. Jo. Ved du, hvad han har? Ja, han har 12. Ja, det er han. Han har 16 drenge, en til, og han har et rugbyhold. Ej, kæft mig, det var kraftigt. Nu skal jeg høre, jeg kender en inder fra Arabien. Han har 17 koner. En kone til, så har han en golfbane. Ved du hvad jeg tror? Ja. Jeg tror, at nu skal vi have en, vi alle sammen kender. Ja. Hvad er det for en? Nummer 12. Ja, det er ikke morsomt. Det er herværk. Hvad hedder den? Nummer 12. Den hedder, det er nat. Nå, den kender jeg. Det er nat. Nej, der tager du fejl. Det er natrussel. Hold kæft, mand. Det er en trussel. Jo, så vil jeg kraftedeme hellere høre Paul Dissing. Ja, men så tager vi dem begge to. Det er orden. Alle med andre min stemme for klangen. Glemmer du blev et forrygende hit. For hvad du hen, for uden af sangen. Mister du den, går du hurtigt for lidt. Det er løgn, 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 det er løgn. Jeg kan altid skaffe, bare jeg laver kaffe. Og hver eneste hjerte har jeg tændt på svælte. Nej, nu må det være nat. Hvem har hun dit? Og par og dat. Alt hvad vi kan, det kan vi gøre bedre. Vi kan gøre alle ting bedre end vi. Det er hørt, ja vi kan. Absolut, ja vi kan. Ja vi kan, ja vi kan, ja vi kan.